Vi har valgt at lave en reklameanalyse af en reklame fra Smirnoff. Hvis vi starter med at kigge på kompositionen, så kan man starte med at lave en vandretstreg her, som deler billedet i to. Og der kan man se, at der sker lige meget op i toppen og lige meget ned til som i bunden. Og man kan så sige på den måde, så er det rimelig godt, det er et rimelig balanceret billede, så man bliver ikke sådan, der er ikke uvægt i det. Og hvis man så kigger på, der sker også meget i læsevinklen, og en læsevinkel, der starter op i venstre hjørne, som så kører ned her, og så ender ned i højre hjørne. Og der kan man se, at man får øje på æblet, så bliver man først opmærksom på, okay, det er et grønt æble, så måske er det noget, det at gøre. Han sådan virker afslappet, og måske også, han også kunne være lidt nysgerrig, fordi han sidder og læser i bogen. Og så ender man ned i logoet for Smirnoff, hvor der står deres navn og motto for den her reklame. Og så, vi kan også dele den op i det gyldne snit, hvor man så sætter den her. Og her er der også, og så går den så her og her. Så det vil sige, at der er nogle punkter her, og her, og her, og her. Og heroppe, der er det i nærheden, der kan man sådan ligesom få lidt øje på det der hoved, som sådan ligesom tænker over tingene og ser sådan lidt nysgerrig ud. Og muligvis så er han også blevet ramt i hovedet, fordi han er et æble, fordi han ligesom har han har bandage på hovedet. Så det kan også have noget med, at han siger, hvad skete der lige der-agtigt, og bliver nysgerrig for æbler. Og herover der er sådan noget æble her. Hernede der er bog, som også viser den der nysgerrighed og interesse. Og så er der herover der viser den også igen det der afslappethed med ben over kors og sådan noget. Og hvis vi så ser på farver, de grønne æbler træder meget frem på grund af de meget mørke farver, der er i træernes blade, og de brunlige farver, og himlen er egentlig også rimelig mørk, så det er egentlig mere mennesket, der er i fokus sammen med de grønne æbler. Og grøn og orange, de er også komplementære farver, så det vil sige, at de fremhæver hinanden meget godt, så man kan ligesom sige, at de får hinanden til at fremstå tydeligere, og ikke for udvisket. Og så er der så også det der med, at de grønne, de kan også symbolisere sådan noget som ungdom og genopstandelse og sådan noget, hvilket måske passer rimelig godt til den her reklame, da den jo er fra Smirnoff. Hvis man så kigger på AIDA-metoden, så kan man sige, at det egentlig man først lægger mærke til, det er ham, der sidder i ham i den orange dragt, som sidder i midten og har den der rimelig farvestrålende orange farve, og så lægger man også mærke til det der æble i hånden, og han sidder ligesom ud, som om han tænker over det, og sådan, han filosoferer over det, kunne man nærmest godt sige, han ligner en, der gør. Og så vil det skabe sådan en interesse, og så når man begynder at kigge videre på billedet, så er det meget de grønne æbler her, som er i centrum, fordi at de er over det hele. Og så hvis man nu kigger endnu mere, så kan man så også begynde at se hernede, at det er en Smirnoff-reklame med et grønt æble, så at det er et nyt produkt, de har lavet med grønt æble. Og så kan det godt være, at man får en vis lyst til at gå og købe det. Og så ender det så med, når man har købt det, så skulle man, altså så kan godt være, når man så har fået den lyst til at købe det, og interesse for at købe det, at man så går ud og køber det, og så ender op med at være meget tilfreds over det, produktet, hvilket er det, at der er meningen.